jeg tænker i forhold til den her nyeste opdatering, det er, at det er væsentligt, at man kan gå et sted hen og finde sin viden. Når man går ind på den her vejledning, så ved man, at den nyeste viden, der findes om det her emne, den finder man her. Hvis jeg skal ud og opfinde den dybe tallerken hver eneste gang, så bliver det ikke noget særligt godt resultat. Man kan godt kalde det her opslagsværk for en bibel, hvor man kan gå ind helt konkret og finde den viden, man har brug for. Den vil kunne favne de fleste af de elementer, der ligger i byggesagen. Og man har rigtig meget som projektleder, når man sidder med de store, komplekse sager. Så har man brug for et sted at kunne gå hen og finde den helt konkrete viden, og være sikker på, at den viden, man sidder med, som man bruger lige her nu, at det er en viden, som er opdateret, og som samler både den enkelte fase i projektet, men også det helt overordnede. Det er en rigtig god idé, at der bliver henvist direkte til projekthåndbogen. Så man kan, når man går ind på Almennets hjemmeside, og man går ind og kigger på de redskaber, der ligger, så ved man, at når man åbner projekthåndbogen, så finder man den nyeste viden om alle de forskellige elementer, der ligger. Den her håndbog vil kunne bruges af både den erfarne og den nye projektleder, fordi man som erfaren projektleder stadigvæk har brug for hele tiden at kunne finde det opdaterede materiale. Sagerne er komplekse. Der er nogle sager, der har en kompleksitet, som gør, at man måske kører ud af et spor, hvor det kan være rigtig fint, at man kan gå ind et sted og sige, okay, har jeg nu det hele med? Er jeg nu helt sikker på, at den viden, jeg tror, jeg har, at det også er den, som er den gældende lige her nu?